Go. Vi vil gerne anvende tretrinsreglen til at differentiere ligningen på x er lig f af x plus g af x. Og det gør vi her i første trin ved at beregne sekanthældningen as, og det gør man ved at regne delta y over delta x, altså ændring i y over ændring i x. Vores y-værdi i det tilfælde, det er h af x, så vi skriver h af x0 plus h, og det her kommer ind, hvis vi lige ser den visuelle forklaring på det herovre. Vi har udgangspunktet x er 0, og så en eller anden tilfældig vilkårlig værdi h, så det næste punkt, vi vil regne ud fra, er x er 0 plus h. Så vi tager x er 0 plus h, trækker udgangspunktet fra h af x er 0. Basale regneregler kan vi se her, at x 0 og x 0 går ud med hinanden, så delta x er 0, der får vi bare. Yes, og efter vi i trin 1 har skrevet sekanthældningen op, så det vi gør i step 2, når vi godt vil have reduceret vores udtryk, så sætter vi vores udtryk for h af x ind i det udtryk, vi har hernede. Så det vil sige, at vi sætter f af x plus g af x ind her, og får selvfølgelig plus h tilføjet i de to udtryk her. Og når vi går videre her, så det første vi gør, det er, at vi ophæver parenteserne. Og da den bagerste parentes er en minusparentes, så ændrer vi foretegnet mellem f af x0 og g af x0, og den her over kan vi bare ophæve uden videre, fordi det er plus parentes. Ja. Og så det næste step vi har, der omrokerer vi for overskuelighedens skyld, sådan at vi kommer til at have det ene led over h plus det andet led over h. Og det kan vi gøre, fordi der er den her basale brøkregel, som lyder a plus b over c er det samme som a over c plus b over c. Ja, og det er så derfor, vi ender med det ene led over ændring i x, og plus det andet led over ændring i x. Og så kan vi altså se, at vi igen har den her sekanthældning, som lyder delta y over delta x. Ja, og vi ved, at når vi lader h gå mod 0 i en sekanthældning, så er det det samme som at differentiere. Derfor så kommer det her led til at hedde f mærke x plus det her led, som kommer til at hedde g mærke x. Og derfor, så ud fra vores udgangspunkt, h af x er lige med f af x plus g af x, så bliver det h mærke x er lige med f mærke x plus g mærke x.